Hvad er det, vi optager lige nu? Så må vi lave sådan en lille intro. Nå. Er du færdig med selfies? Du skal køre Hvad mener du, jeg ikke tager eneste selfie? Hvorfor skal du sige sådan noget? Tæller det ikke som en selfie, hvis det bare er en snap? Nej. Jeg kommunikerer. Med hvem? Det tager jeg ikke med. Ikke noget sådan der. Okay, hvis I ikke tager det med, så vil jeg godt sige det. Nej, okay, jeg siger det ikke. Så er vi på arbejde. Vi skal afsted. Jeg har en kæmpe overraskelse af dig. Let's go. Skal du med om at køre på bagsædet? Skal jeg lige lave en Doja Cat? Hun danser faktisk fucking godt. Doja? Mm. Cirkus på tur. Vi er landet på Dragsholm Slot. Vi har fået lov af Heartbeat til Copenhagen Skills til at komme ud og teste af, hvad Anna hun skal med sit liv, hvis ikke hun skal lave det, hun laver. Ja. Vi aner ikke, hvad du skal her. Jeg vil gå totalt i, total i baggrunden. Jeg betragter bare i dag. Okay. Jeg går selvfølgelig med dig op, men jeg, det er dig, der er i fokus. Okay. Og jeg glæder mig pisse meget til det. Shit. Jeg glæder mig da også. Det er et flot sted. Det er sindssygt flot. Når det er hotel, så tænker man jo noget med restauration. Har du nogensinde arbejdet med det? Nej. Jeg har ikke arbejdet for salen. Jamen, det er rigtigt nok. Du er udulig. Ja, det er jo. Du tjener kasse, men hvad har du arbejdet som? Jeg har faktisk haft alle slags ungdomsjobs. Det er løgn. Jeg var først avisbud, var jeg fejredreng, så var jeg opvasker. 5 forskellige steder. Så stod jeg i kiosk. Så stod jeg i, flaske pant i Superbrugsen. Fuck, et ligegyldigt job. Ej, jeg synes det ser meget mere rigtigt ud. Jeg synes, det ser ret lovende ud. Også fordi du er jo sådan lidt Nordsjælland nogle gange, ikke? Okay. Det er fandme Nordsjælland. Ja, det her er jo sådan noget, jeg ser hver dag jo. Det er sikkert det, der tror. Ja, slottet. Ja, lige præcis. Anna sagde jo lige low-key, inden vi hoppede ud af bilen. Fordi jeg spurgte, har du været på slot? Altså, min familie har et slot i Frankrig, men det sagde jeg ikke. Nej, det sagde jeg ikke. Og jeg sagde, jeg har været på Kronborg en gang og få æbleskiver til jul. Det er det, jeg har været på slot. Okay, hør podcasten. Sagde jeg det? Nej, det gør jeg ikke. Hej. Tak for det. Jeg hedder Jonas. Guide. Hej. Hej. Jeg hedder Anna. Flot sted. Ja. Mange tak. Tak. Er der ikke lavet et klovn afsnit her? Jo, det er der. Ja. Har du set det afsnit? Ja. Jeg har. Ja. Det kommer an på, hvad for en afsnit, der handler det om. Ja, de er på et slot hele afsnit. Er det noget ved, at der er en, så har jeg ikke set det. Nej. Så kan vi ikke snakke mere om det. Nej, men det vil jeg gerne se, da jeg kommer hjem, tror jeg. Ja, prøv det. Ja. Men jeg skal arbejde her i dag. Du skal være tjener. Okay. For en aften. Okay. Ja. Og servere noget mad. Ej, og servere noget mil. Lade en lille cocktail. Der kommer nogle gæster, som skal have noget mad. Og så som skal have noget vin. Som du får lov til at servere lidt for. Og hvis du er dygtig, så kommer Danmarks mest krævende kunde jo også. Ja, det er dig så. Filminstruktør. Det må så være dig. Det er mig. Og okay. Jeg skal bare have noget, som ikke du er skal bare have. Ja. Det ved jeg godt, du skal. Okay. Ja, tjenerfaget er lidt mere end bare at servere tallerkener på Vivaldi. Så det, jamen, det får jeg du lov til at prøve lidt af i dag. Eller Espresso House og John Juice. Det er meget det billede, du har en tjener, ikke? Ja, lige præcis. Det er drengene, der står dernede og ringer på klokken. Gør de stadig det? Så ringer de på klokken, hvis der kommer en, og de synes, det er godt ud. Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke oplevet, nå, okay. Desværre. Så er det nok, fordi du ikke... Ja, det må være derfor. Jeg har nemlig prøvet det et par gange. Så det kører stadig. Ej, nå, det er jeg da lidt nervøs for. Altså, jeg ligner ikke en tjener umiddelbart. Nej. Jeg har en skjort, hvis du vil have det. Okay. Og et forslag. Okay. Det kunne være fedt. Okay. Så matcher vi jo også. Ja. Shit. Præcis. Jonas har sådan en lille skjort på. Ja. Fedt. Jeg er også en voksen mand. Ja, det er rigtigt. Jeg kan ikke gå klædt, som du er. Nej, det er rigtigt. Vi har fået spidt en mikrofon mere på, fordi jeg kan mærke, at det er ikke mig, der kommer til at snakke mest. Også fordi jeg har faktisk været bossboy. Ja. Det er jo lige under tjeneren. Nå. Så må du skænke vin. Under tjeneren. Det er godt, jeg i hvert fald. Ja. Så må du skænke vin, og du må også tage af bordet. Ja. Er det, du måske noget. Det, jeg er i dag? Nej, du er nok mere tjener. Nå, okay. Du er tjener. Nå, okay. Men vi har jo to restauranter. Vi har både en Michelin-restaurant og en lidt mere klassisk bistro. Okay. Det er forhåbentlig bistroen, vi skal på nu. Ja, det er i hvert fald der, maden kommer fra. Eller så ryster jeg. Nej, hvis man uddanner sig som tjener, ikke? Mm? Hvad lærer man så af ekstra ting, som man ikke får, hvis du ved, man bare kommer ind og arbejder på Vivaldi? Du får viden, altså sådan gastronomisk omkring mad. For eksempel udskæringer på en ko og sådan noget skal du kende. Du får viden inden for vin og spiritus på sådan et godt grundniveau. Og så bliver du også udlært i værtskab. Det her med at være vært for gæsten, der kommer. Og det her med service også. Fedt. Får du også rigtig meget...
lige os her, vi går rigtig meget op i det her med at være nærværende over gæsten, altså møde dem i øjenhøjde, selvom at det er en 1-stjerne Michelin-restaurant. Hvor lang tid tager det at blive? 3 år og 5 måneder, deromkring. Pisse spændt på dine vegne. Lad os se. Mm. Vi skal huske at nyde udsigten. Ja. Det skal man altså ikke kæmpe sig af. Nu har jeg har været her i 3 år. Jeg kan stadig kigge på solnedgangen hver aften og tænke, hold da op. Ja, hvor fedt. Har der boet nogen på det her slot? Det er jo en af Danmarks ældste slotte. Det er 800 år gammelt. Startede med at være sommerhus for biskopperne i Roskilde. Okay, stille og roligt. Startede der, og så er der simpelthen så mange, der har været så mange ejere, og så er det været bombet af svenskerne, og så de bygget det op igen. Okay. Og ham, vi snakker mest om i dag, som også er essensen for det, vi er, det er Kurt Adler, som var baron på slottet, som var ham, der inddæmmede hele Lamfjorden. Brugte 40 år på at fjerne alt vand på 1000 hektar, så vi har det bedste jord herude at dyrke i, fordi der er så meget havbund i det. Han havde ikke nogen arvinger, så det overgik til staten og gik på auktion. Og Mads Bødker, som ejer det i dag, hans morfar købte det i sin tid. Så det er familieejet nu, men bliver drevet som hotel og restaurant. Det er så inspirerende sådan noget med, at det kan godt være, at du bygger en YouTube-kanal op, ikke? Men det der med lige at sige sådan, at jeg fjerner lige alle de her hektar vand, det er så mit livsstykke, det bruger lige 40 år på, det kunne din generation altså, faktisk godt nogle gange lære der lidt der var ikke bil dengang, så det var med hestevogn. Og det var med hestevogn. Ja, okay. Det tog 40 år. Så du er også dygtig, det er ikke det. Ja, præcis. Ja. Anna troede, hun skulle være prinsesse. Ja. Så hun skulle arbejde med herovre. Det var også en igen. Jeg synes, jeg havde hørt noget med slot, og så tænkte jeg, prinsesse for en dag? Ja. Nice. Så begyndte jeg så at spørge, hvilken prinsesse jeg ville være, hvis jeg kunne. Ja. Og så tænkte jeg sådan, Frozen eller... Og så kommer vi her, og så sådan, okay. Ja. Så det var bare ikke helt det samme. Ja. Men jeg glæder mig stadig. Fedt. Selvom jeg ikke skal være prinsesse. Lad os gå indenfor. Okay. Ej, det er så flot. Ej, hvor fedt. Jeg har jo virkelig en svaghed for sådan god mad. Ja. Altså, jeg tror virkelig, hvis jeg skulle bruge mange penge, ikke, så skulle det være sådan noget... tage ud og spise på Noma eller her, eller sådan et eller andet. Altså, det er virkelig noget, sådan, det er jo en oplevelse. Det er ligesom at rejse. Mm. Sådan noget, jeg synes, det er rigtig så meget. Fedt. Altså, jeg kommer fra frikadeller og bøf med løg, og jeg troede, at Michelin-restaurant, det var små myrer og alt muligt. Ja. Og så kom jeg herop og fik en fuldstændig anden idé om, hvad god mad er, og hvad gode råvarer er. Ja. Og sammensætninger. Det er lige præcis noget. Det er jo fedt. Men også bare stemningen herinde, man kunne bare mærke, at det er, sådan, det er fedt sådan noget her. Ja. Ej, jeg er optur over det. Fedt. Det kan sgu være, at vi har fundet job. Det kan altså godt være. Altså, vi mangler sgu nogle hænder, så du må gerne få et arbejde. Det kan det godt være. Så har jeg lige 1,5 time heroppe hver dag. Ja. Snydt. Nu kan jeg slet ikke vende med at se dig på gulvet. Nej, præcis. Der vil jeg nok lukke, så du ikke kan se skjorten eller trøjen indenunder. Klart. Og så vil jeg egentlig også bede dig om at tage trøjen ned i bukserne ned, hvordan du har det med. Altså, ej. Fuck, det vil jeg faktisk have det lort med. Det har hun det rigtig godt med. Mener du det? Ja. Men. Ej, fuck. Du har forklædt ud. Jeg har sådan, jamen, er det så ikke lige meget, eller hvad? Jo, så er det fint. Hvorfor ser du sød ud? Altså, du ser sådan helt, helt ordentlig. Du ser sådan helt ren og soigneret og professionel. Altså, det kan godt være, at du skulle have nogle andre bukser, hvis du skulle blive ansat, men altså, fuck. Det er jeg ked af at høre. Jeg håbede ellers, de så meget præsentable ud. Jeg har lavet en lille cocktailstation til os her. Vi skal lave det, der hedder en Urtehavens long drink. Som getting tipsy. Vores egen sådan, take på en mojito. Ja. Så vi skal ud og hente noget mynte ude i Urtehaven. Fedt. Og så skal fedt. Du i gang med at lave en cocktail bagefter. Ja, det er sindssygt smukt. Og foran mig, hvilket er et endnu federe syn. Det er jo Anna, altså, som jo simpelthen ligner en deltager i junior bagdysten. Jamen, jeg er ret op at køre over, at du kan se så professionel ud. Du kan jo altid bare komme i sådan en træt trøje og et par baggy. Nej, det passer ikke. Normalt ser jeg også meget præsentabel ud. Ja. Jeg synes, det ser godt ud. Ja, ja. Tak. Jeg tror, min mor vil være stolt lige nu. For det tror jeg også. Jeg tror det ikke. Jo. Det her er så vores urtehave. Ja. Vi skal hente noget mynte. Så kan du bare dufte. Okay. Mynten. Den her? Mm, for eksempel. Jeg har ikke mega meget lugtesans. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Nej. Men kan du ikke lugte noget? Meget, meget lidt. Det er fordi, alle dine venner, de ryger smøger, så de har ødelagt din næsebor allerede. Nej, jeg er faktisk født uden. Ej, jeg kan godt dufte. Uden næsebor, eller? Nej, ikke det, men jeg har nedsat lugtesans. Nå, okay. Nedsat lugtesans. Det er en ting, jeg mener det. Det har man aldrig nogensinde hørt nogensinde. Fuck dig, der griner derovre. Det er en ting. Ej, styr jeg. Det er faktisk en ting. Ja. Hallo. Det er ligesom, man kan have nedsat hørelse. Ja, det er født uden næsebor. Ja. Jeg har hørt også kun alle dine, så jeg forstod det ikke helt. Nå, det er det, vi griner. Jeg troede, det var min handicap, vi grinede. Okay, det er jeg ret glad for.
Nice. Okay. Der er noget pynt her. Nå, pynt? Til drinken. Nå, jeg troede til mig. Sådan lidt med hjem. En lille en, nå, lige til håret der. Nå, okay. Og så tænker jeg, at vi tager noget med ind. Er det her mynt? Mm. What? Det vil være mit tredje bud. Jeg tror lige, jeg skal sådan ind i urterne. Ja, det skal man i starten. Ej, det er altså virkelig sødt forhold til det mynte. Mm. Meget godt ordsprog, altså ind i urterne. Ja. Shit, jeg skal ind i urterne. Ja. Nice. Anna vil gerne høre, om man godt, kan man godt holde sådan en fest for sådan 200-300 teenager her, og sådan noget soundbox og noget. Det kan du godt, men så tror jeg, du får lov til at betale for det. Det vidste jeg ikke, jeg gerne ville høre, men nej. Så dumt et spørgsmål havde jeg alligevel holdt for mig selv. Og beerponger og alt muligt. Ja, jo. Og vi skal den. Det er synes du indtil nu? Jeg synes, det er sindssygt. Jeg har kæmpe op at køre. Fedt. Man kan også godt mærke det på dig. Kan man? Ja. Det er godt. Men det virker lidt til, at man har skinny jeans på. Altså i tjenerfad. Ja, jeg ved det godt. Fedt. Anna, hun er altså op at køre over det her. Ja, ja. Det er sindssygt. Nice. Som sagt, Odeons Long Drink er vores egen fortolkning på en mojito. Okay. Så nu har vi hentet mynte, og du har et lille lowballglas. Der er jo tre måder at lave en cocktail på. Du kan bygge den, du kan røre den, og du kan shake den. Den her, den bygger vi. er det rigtig den eneste forskel på en cocktail og en drink, at det er, at der er bitter i en cocktail? Nu spørger du om noget, jeg ikke lige helt sikker. Det føler jeg bare, at jeg har læst en gang. Ja, det kan godt være. Altså, der er mange myter, og der er mange ting, der er rigtige. Altså, ja. En myte, det der med, jo større hul, der er i flasken, jo bedre smerten, for eksempel. Nå, for det er jo også sådan, det er en myte. Det er ikke rigtigt. Nej. Så mynte i glasset. Vi morter det, og så får du lidt, der er lidt citron- og limeskiver her. Sådan et par stykker af hver i glasset. Okay. Er det et problem at blive tjener, hvis man ikke har næsebor? Ej, okay. Det er et problem vinmæssigt, vil jeg sige. Ja. Du kan ikke rigtig dufte noget. Dem der ikke ser videoen, de tænker jo, hvad foregår. Jeg har næsebor, guys. De var ikke så store. De virker bare ikke. Nu har jeg lige opfundet en, nu bliver det sjovt på video det her, fordi jeg har lige opfundet en morter med sådan en grydeske her. Nå. Fordi jeg havde ikke nogen. Så der skal du sådan kvase din mynte og din grydeske. Ja. Okay. Lige præcis. Så morter jeg. Normalt, når man laver en mojito, så vil man jo bruge sukker i det her tilfælde. Vi har lavet vores egen sirup med alle de urter, vi har ude i urtehaven. Så sirup med blandt andet mynte og salvie og bronzefennikel og så videre. Okay. Sådan der. Så når du har mortet lidt i det, lige præcis, så skal du have den der op. Så har vi vores sirup. Mm. Der har vi 3 centiliter af vores egen urtehavnsirup, den skal op i. Shit, okay. Ikke bande, Anna. Nej, undskyld, jeg var helt målløs. Der kunne være gæster, der ikke. Og så har jeg 3 centiliter af mørk rom. Okay, og det er bare helt. Hvad er det for en rom? Jeg drikker ret det meget rom. Det er en plantation. Lækkert. Ja. Du hælder lidt af is i din drink. Nå, lækkert. Tak. Det er jo ikke min drink, skal du tænke på. Jeg er under det. Det er dig, der laver den. Nu er det din drink. Is i din drink, og så topper vi op med dansk vand. Okay. Mm? Er det jeres egen dansk vand? Ja, fra hende. Lækkert. Filtreret vand fra Voldgraven. Filtreret vand fra Voldgraven. Sådan der. Ja, mega fint. Tak. Dejligt. Så er der lidt surere, så kan du lige røre lidt rundt. Lige mixet. Må jeg sige, jeg kunne godt tænke mig at nyde min drink udenfor. Ja. Så jeg går bare lige ud nu, hvor vejret er så flot. Du har bare glemt din drink, når jeg skal komme ud med den. Okay. Kan det passe, at jeg selv skal komme hen og tage den? Du gik lige forbi den. Nu er det service, så det... Du siger alt. Gæsten har altid ret. Jamen, det er selvfølgelig og gæsten får altid... Beklager. Ja. Hvad med den, der var til pynt? Er den bare... Den er stadig til pynt, så den putter du lige... Okay. Den er jo næsten for flot til Jonas, den her drink, synes jeg. Han fortjener den ikke. Hmm? Så kan jeg bare ud og servere den. Så går du bare ud og servere den. Siger man noget, når man serverer, eller sætter man den bare? Siger bare, værsgo. Værsgo. Mm. Hej. Værsgo. Tak. Du har så lidt. Hvad har vi her? Vi har en vores alternativ til en mojito. Mm? Og så har jeg brugt urter fra egen have. Mynte. Min egen have? Ja, min egen have hjemme i Holte. Kørt 1,5 time med en plante. Og så har vi vores egen sirup, der er hjemmelavet. Og så vores dansk vand fra fjorden. Ja. Fedt. Og så lime. Der er massakreret med en ske. Fedt. Det er så lidt. Så vil jeg gerne have lidt fred. Ja. Kan man få lidt nødder til? Ja. Ja, selvfølgelig kan han. Selvfølgelig kan han altid. Hvad sagde du? Ja. Undskyld, hvad sagde du? Jeg sagde, at selvfølgelig har. Ja, tak for det. Det henter jeg. Smager på den her mens. Fucking bitch. Dej. Lækkert. Det er faktisk god.
Vil du faktisk have leder? Den er faktisk god. Den er god. Den er faktisk. Hvorfor skal du sige faktisk? Ja, behøver ikke. Nej, men nej, fordi du har aldrig lavet den. Ved du, hvad det betyder, når man siger faktisk, så man overrasker? Det må også være vildt, altså sådan, når der så er run på, ikke? Altså, det må da også være en stor del af tjenerjobbet, at kunne være rolig under pres. Ja. Come under pressure. Og det er noget, der kommer med tiden. Det er noget, man lærer. Kan du huske den fra, da du var lidt yngre, hvordan man lige skulle... Jeg kan godt huske fra starten hernede. Jeg kan huske første gang, jeg havde min første vagt i gourmet-restaurant, og tænkte, at det skal jeg aldrig huske igen. Er det rigtigt? Det skal jeg ikke igen. Hvordan var jeg det? Jeg var helt sikker på, at jeg skulle skrive op, sige op dagen efter, fordi ja. Det var slet ikke. Og så... Er det sådan, at man råber hinanden og sådan noget? Nej. Nå, okay. Overhovedet ikke. Okay, så har du set meget godt om Ramsay, hvis det ja. Stadig tror, at restaurationsbranchen eller Masterchef måske. Der var de sendte alle gæsterne ud. Ja, nej, det er det ikke. Og så prøvede jeg det en gang mere, og så blev jeg fuldstændig bit af det. Ja, det må være fedt med dig, fordi du kan invitere gæster på besøg og servere, eller få nogle gæster over, og så servere noget relativt dårligt mad, men servere det virkelig fedt. Ja, og det er jo lidt slang inden for tjenere, det er, at en god tjener kan altid redde en dårlig ret, ja. Men en god ret kan ikke redde en dårlig tjener. Det er sgu meget sjovt, fordi at jeg skal jo også kunne læse gæsten. Hvor skal jeg stå og snakke i helt 10 klart. Minutter, eller vil de bare selv sidde? Ja. Så det var også, igen, værtskab og service, det der med også at kunne læse gæsten. En kæmpe sådan noget synes jeg også er fedt. Ja. Mennesker, ikke? Lige præcis. Ja. Vi skal have dækket op til nogle gæster. Ja. Jeg har gjort det lidt klar herovre. Ja, fedt. Ja. Så der skal jo der skal bestik på, der skal et lille vinglas, og der skal vandglas. Ja. Jeg dækker også op derhjemme. Ja. Så det synes jeg bare, du skal prøve, så må se, hvordan det går. Okay. Det er de to pladser her. Det er de to, der... Ja, no. De skal have en ret. De skal ikke have en tallerken? Nej, den kommer over fra køkkenet. Nå, okay. Shit. Dumt spørgsmål. Ja. Nej. Okay. Kunne det ikke være lidt sjovt at se, hvordan hun ville dække op i holdet hjemme med hendes forældre først? Så kan vi ligesom rette lidt på jo. Det. Jo, jamen du må også gerne starte. Ja, prøv at give den et skud, Anna. Okay. Men det... Jeg synes også, hun får meget men hjælp. Men jeg dækker bare op af... Altså, jeg skal ikke bruge... eller hvad? Du skal bruge... Hele lortet. Du skal bruge det hele. Okay. Sådan her. Der laver du gaffel, gaffel, kniv fra venstre mod højre. Gaffel, gaffel, kniv, kniv. Ja, det ligger sgu da sådan på en restaurant. Gør det ikke? Og tænker du, at den kniv, man bruger først, ligesom ligger yderst? Eller skulle den ligge inderst? Jeg stiller åbent. Nå, shit. Jamen, jeg ved det ikke. For det er ikke, hvad nej, men nu skal jeg se mig. Jeg vil måske også lige bryde ind her og sige, i forhold til, hvordan skaftet på din skarp kniv ligger, i forhold til, at den vender ud af lige nu. Så hvis gæsten sidder med sin arm, så er hun ret meget ved at skære sig selv. Er det her den skarpe ende? Ja. Nå, jeg kender ikke sådan nogle fancy knive. Nej, det er også... Det ligner jo en... Nå, okay. Mm-hmm. Sådan vendt rigtig kniven. Er det nemt, mand? Jeg styrer på det her. Er det sådan her, du dækker i holdet? Er det sådan, du dækker derhjemme? Det er lige præcis sådan her. Der er flere vinglas til gengæld. Jeg synes faktisk, det er ret godt klaret, når du ikke lige har prøvet det før. Tak. Der er lidt med linjer og sådan noget, nå. Jeg kan se, selvom jeg står lige. Det er pilskævt, Anna, men det ligger, det ser flot ud også. Ej, okay. Hvad laver du egentlig mad til dine venner, hvis de skal spise over dig? Hvad laver den her vodka-pasta? Det har du sagt for mig før. Ej, det er så lang tid siden. Det var da den trendede jo. Gigi Hadid. Nå, vi ses. Fed samtale. Jeg elsker mit arbejde. Dejligt. Jeg har lavet sådan nogle små kort til dig, så du sådan lige kan se, hvad der skal... Fornemt. Hvad der skal ske, hvad de skal have at spise. Ja. Start for lidt hørøjet kammusling med friskost. Der kommer noget glaskål, og så kommer sådan en sauce, du skal sauce på siden. Med sådan en kernemælsvinaigrette til. Og så skal de have noget svin til... Eller tungsvin er det faktisk til hovedretten med squash. Tungsvin? Tungsvin. Det er sådan lidt større gris. Nå, fedt. Det er sådan lidt mere moden. Det ligger det i ordet, ikke, Jonas? Typisk lidt flere muskler, og deres kød er sådan lidt mere mørt og sådan noget, når de er lidt større. Med squash og løg, og så med en også sauce. Ej, hvor lækkert. Så skal du servere noget vin til. Så jeg har fundet en glas hvidvin og et glas rødvin til dig, ja. Som du skal servere. Og har lige skrevet nogle stikord til dig. Og så skal du ligesom også præsentere den for gæsten. Så vi skal have den her vin lavet på den her drue. Den kommer herfra, og derfor drikker I den til jeres mad. Okay, fedt. Ja. Ja. Selvfølgelig. Så siger jeg, der er forkert, så bliver det mit. Må jeg kigge på det der kort? Ja, når du ikke er ved gæsten, må du gerne. Når jeg ikke er ved gæsten? Du må ikke have den med over til gæsten. Okay, så jeg skal bare kunne det der. Ja, hvid risling fra Alsace, ja. Som er mineralsk, som du drikker til dine kammuslinger, som også er sådan lidt saltet. Det kan du sige, for eksempel. Så ja, den er saltet. Nej, er det muslingerne? Det er muslingerne, der er salt, ja, fordi de kommer fra havet. Klart, klart. Det er ikke noget som sådan en godt saltet rødvin. Ja, lige præcis. Det er ej, for satan. Smagte jeg bare på gæster, for jeg har aldrig været mere klar. De er klar herude. Okay, shit. Så der kan du gå hen og sige hej, velkommen til. Kom indenfor. Hej, og velkommen til. Jeg har et bord klar til jer herovre. Så jeg håber, at I ser frem til en lækker middag.
Jeg mister grin. Bare tag plads. Hold nu kæft. Jeg prøver det. Ja, det er skide godt. Okay. Jeg har lidt vand her til. Jeg ved ikke, om I vil have normal eller normal. Med eller uden brus. Bobler. Bare brus. Yes, jeg vil gerne have med brus. Med? Jeg vil også gerne have med. Så hælder jeg op, eller hvordan? Det er så helt flaske med bobler, du skal hælde fra. Yes. Jeg har ikke noget dertil, hvor du skal sådan lære noget endnu. Ej, hold nu. Skal jeg sige noget om den her brød, eller er det bare brød? Det er surdejsbrød med pisket smør med yoghurt. Okay. Det er så meget udblikket. Ja, yes. Jeg har lidt vin med til jer, noget hvidvin. Det er en fransk risling, eller den er lavet på druen risling. Og den er som sagt fra Frankrig, fra Alsace. Og den er sindssygt god til salt. Og I skal jo snart have muslinger. Så det tænkte jeg var skide godt. Er vi enige? Ja, der er lige noget med sproget, men det... Nej, okay. Den er yderst... og så hælder jeg bare. Mm. Okay, og det var selvfølgelig det lille glas. Først. Altså, hvis maden følger med... Stop. Nå, shit. Ej, fuck. Jeg vil bare se, du er vant til at drikke sådan noget slave. Ej, shit. Ej, det er ked af. Nå, jeg skulle også lige have lavet... Ej, det skulle have smagt den jo. Det er altså en sommelier, der vil til altså, nu er det jo en vinmenu, så der behøver de ikke. Der har de jo valgt en vinmenu, så det er det, de får. Der behøver de faktisk slikke smagen. Nej. Så okay. Det er okay. Bare det bliver du også nødt til at give dem lige meget, jo, eller så er det jo ja, det en mærkelig samtale. Nej, det er jeg så ked af. Sådan. Du ryger for din løn. Hold da. Tænker, vi kan lige tage den her først. Så leger vi okay, bare. Okay, jeg vil ønske, at I kunne se, hvad jeg kunne se lige nu. Det er sindssygt. Så må de jo se med på video, hvis det er fordi, de vil se retten. Så, det du skal præsentere her, det er hørøjet karmuslinger med friskost, og så er der glaskål, en lille smule revet peberrod, og gåsefod og morgenfruer. Gåsehud? Gåsefod. Nå. Gåsefod. Som i gåsefod. Som i, at urten hedder en gåsefod. Okay, godt nok. Det I ser foran jer her, det er karmuslinger med friskost og... Glaskål. Glaskål. Og jeg har her en vinaigrette, som er... Kernemælk. Og persille. Ja, yes. Det er præcis. Yes, naturligvis. Altså, man siger, det vigtigste er jo bare, at du ikke hælder sås ned i skødet på gæsten. Det er egentlig det er allermest handler om. Det kunne jeg ikke finde på. På den hvide skjorte for eksempel er ikke så fedt, at der lige har været en tjener med en grøn vinaigret. Og jeg var opvasker en gang på et hotel, hvor der var en tjener, der tabte sådan en hel skål brun sovs udskudt på bruden til bryllup. Nej. Ja. Det var lige hovedretten, der man startede. Ja. For satan, mand. Der blev kastet gryder, kan jeg huske. Ja, lige præcis. Så? Ja. Og man pusser ikke næse, mens de kigger på dem. Nej, lige præcis. Nej, jeg spritter altså også af. Kigger på dem sådan her. Jeg vil bare gerne sige, at jeg spritter af hele tiden. Just don't. Sweet. Så skal du have åbnet rødvinen. Jeg har ikke skruelåg på. Der er korkprop. Anna, hun får lidt dårlige næver af det der, men... ja, så. Det skal du ikke have. Nej. Jeg er professionel. Ja. Det er en droge, der hedder Syrah. Ja. Du er igen i Frankrig, men du er i Rhône. Huset hedder Domaine de Bienheureux. Det siger jeg ikke. Nej. Den springer jeg over, den der. Så det... det får de ikke at vide. Nej. Det er simpelthen det lige meget. Det holder jeg for mig selv. Men skal det er ikke spørge, hvor vinen er fra. Nej. Og det er lavet på Syrah. Ladies, så har jeg en... Hvordan er det? Må man godt sige ladies, når man kommer hen til sin bror? Nej, det vil jeg ikke gøre. Nej, det vil jeg ikke. Der vil jeg sige... meget upassende. Ja, yeah, der vil jeg... Nej, sorry. Jeg har en rødvin med her til jer. Og det er... Vi befinder os der i Frankrig. Den her gang i... I Rhône. Mm. Rhône. Og det er en mørk vin, som er lavet på druen Syrah. Og den passer egentlig rigtig godt til svin, fordi den er lavet på sådan nogle mørke bær. Jeg er selv stor fan af den. Kan man godt sige det? Det var ikke helt rigtigt, det du sagde, men fortsæt. Nå, okay. Nå. Den er lavet på en droge, men dufter lidt af mørkebær. Den dufter lidt af mørkebær, så den er altså ikke lavet på dem. Der snød jeg. Der fik jeg piger. Først ladies, og så piger. Det var det. Så, ej, nu skal du hælde dem af glasset. Ja, naturligvis. Og det, den plet, den er til senere, hvis nogen af jer skulle være ekstra tørstige. Så har vi her hovedret, og det er svin med squash. Og I kan se en squashpuré herovre ved siden. Og så har vi løg og fermenteret sort
løg. Hvidløg. Hvidløg. Mm. Og så har jeg her en sauce blanket. Mm. Hold nu op. Tak. Velkommen. Tak. Jeg synes, det så lidt klattet ud. Ja, altså det vil så meget ud, som om, sådan, når man selv hælder sovs på derhjemme. Nej, der er ikke overhovedet ikke. Altså, det er meget, altså Anna så så langt bedre, end jeg gør, fordi min gryde er altid smurt ind i sovs, fordi jeg bare kører på med. Nå, så at Anna gjorde det stille og roligt og fint, og udover anretning, det var super fint. Nå, okay, tillykke. Det gør mig ja. Skal vi? Er du klar på at gå ind og få din dom? Det ved jeg ikke, om jeg er. Jeg håber, at de er søde mod mig. Hvordan har jeres aften været? Virkelig med god. Med Anna, som jeg stjæler. Virkelig god, synes jeg. Okay. Ja. Ja. Okay. Ej, det er jeg virkelig glad for at høre. Ja. Jeg var lidt nervøs til min første dag, jo. Ja. Det skulle man ikke tro, måske. Men, er der noget, hun kunne gøre lidt? Er der noget, hun kunne arbejde lidt på? Måske færre vinplader på duen kunne være et bonus. Ej. Eller hvad? Var det fedt? Charme, måske? Men det var virkelig godt i forhold til dig første gang. Det synes jeg også. Det er sgu meget gode ord for mig. Ja, ja. Tak. Ja. Så attituden, den er ikke helt, altså selvom det er sådan. Nej, altså lady, som måske kastede en. Ja. Men jeg vil sige, den her, du har stået i næsten i 3 timer nu, som vi kom, den har du eddermame fået. Ja. Den hjælper på det. God mængde vin, synes jeg. Det er voksende glas. Snattig holdte du. Jeg tror, det vil blive nævnt i guidebøgerne, hvis man kan komme ind og få Michelin-restaurant, eller Michelin-mad et sted, hvor at ens tjener er så tjeneren. Yeah. Det tror jeg, man vil nævne en lille fodnote, at tjenerne var til den afslappede side. Ja, men de kunne godt lide det autentiske. Ja. Det var det der med at læse. Det var det, vi lige talte om. Det er også, man skulle kunne læse gæsterne. The ladies. Ja, og jeg kunne mærke, at de kunne godt lide det lidt back. Ja. Ja. Det er jo også forskelligt, om det er herre og fru Danmark, der sidder der, eller det er 2 unge piger, eller det er et kærestepar, der er ude at spise. Ja. Så er det også forskelligt, hvordan man agerer over for gæsten. Ja, helt klart. Hvordan synes du, hun har klaret det i dag? Jeg synes, hun klarede det godt. I har hjulpet hinanden lidt, synes jeg, også særligt med opdækningen, der hjalp hinanden lidt. Du var lidt på afvej til at starte med, synes jeg. Ja. Synes Men jeg synes, det var en pæn opdækning, når man tænker på, at det er noget, du overhovedet ikke vidste, hvordan du skulle gribe an. Tak. Og nu smagte jeg jo ikke cocktailen, men jeg tænker, at den smagte dejligt. Det gjorde den. Den røg ned i hvert fald. Mm. Ja, det gjorde den. Ja, det gjorde den. Der er noget med attituden og sådan noget, jeg måske vil pille lidt ned, men at helt klart. Det er vigtigt, du siger det faktisk. Du giver gas, og du, og du er ikke bange for det. Det er faktisk næsten det bedste. Du vil være en pissegod kollega. Ja. Jeg tror faktisk, du vil være en skidesjov kollega, især når der er lukket. Ja, det er sød. Tak. Så sidder lige og får en øl herude, ikke? Og det er også vigtigt faktisk. Ja. Det er jo ikke noget, vi gør særlig meget. Nej, det går for os. Men ja, det gør også noget for sammenholdet. Ja, og tusind tak, fordi vi måtte komme. Jamen, og besøge slottet og besøge køkkenet og restauranten. Og du kan jo lægge et godt ord ind, hvis nu hun ligger. Ja, det er jo det. Ja, det er det, med glæde at gøre. Med glæde at gøre. Hun har det fedt. Ja, du var god. Tak. Ved du hvad, jeg synes, der var ret fedt ved hende? Lige da du var inde og tisse. Eller hvad, jeg ved ikke, hvad du lavede. Tisse. Bare rolig. Så, fuck, hvor ladet. Men så snakkede med. Hvad fuck skulle jeg lave? Altså, ind og røve stedet, eller hvad? Du var inde og ryge smøger. Hvad tænker du? Don't smoke. Nå. Nå, men så fortæller hun. Griner den nok. Så fortæller hun, at hun var ikke særlig god i skolen. Hun havde ikke ADHD, du ved, hun var ikke sådan, det var ikke fordi hun var gået ned med stress eller noget, hun var ikke særlig god til at gå i skole, og så tog hun den her uddannelse, hvor hun jo arbejder, mens man uddanner sig, altså hvilket en erhvervsuddannelse tit er. Det fik jeg faktisk ret meget respekt for, at det var virkelig en god løsning. Ja. Hvis man ikke, ligesom dig og mig, var sådan nogen, der godt lige kunne klare 3 år på gym, at man også kan sådan nogle ting her. Men hun havde en gymnasial uddannelse jo. Jamen hun har droppet den. Nå, hun droppede den. Hun sprang videre herover. Du kunne også godt holde en vanvittig fest herinde. Folk, der bare, du ved, her du arriver. Du vakker en hasj eller noget sygt ungt. Nej, ja, man, shit! Overvej lige flov her. Du bare lige overvejer ølbowling hele vejen rundt her. Nej, det er ikke sådan noget, jeg går og tænker. Du tænker, det er sådan en ungdommens jernbar. Holy fuck, bro. DJ Puls her, mand. Det er fordi, jeg tænker det. Nå, det er dig, der tænker det. Jeg tænker, hvor er nydeligt. Prøv at den her episode, den blev lang. Men den blev også fucking hyggelig. Ja. Og husk, at Annas DM er åben for brevkassespørgsmål. Ja. Om alt mellem himmel og jord. Ja. Og lad mig spørge hende omkring, hvem det er, hun har gået og kysset med, som vi måske kender. Fordi hun svarer ikke på det. Måske svarer jeg på det, fordi jeg ved noget, I ikke ved. Det gør han ikke. Tak for nu. Tak til Dragsholm Slot. De der lyde, dem skal han stoppe med. Det er så Andreas sæson 1. Og han sagde sådan noget. Skir. Griner. Er vi over and out?